Hej alle sammen. Jeg sidder og redigerer lige nu. Jeg sidder og redigerer den video, mig og Jørgen, vi filmede i går. Velkommen til vloggen. Nu vil jeg sætte mig til at redigere den vlog, der skal op i dag. Jeg er altså meget travlt klokken 1. Typisk over 1. Det vil jeg få gjort, og så ses vi lige om lidt igen. Så er jeg på vej ned på stationen. Jeg faldt fandme ned i søvn, men jeg tror, jeg skulle have taget toget noget før, men du blev, jeg faldt i søvn. Og nu er klokken mange, så jeg har slet ikke fået filmet noget i dag. Men jeg vil nå ned til stationen nu og se, om jeg kan nå mit tog hjem. Jeg har nemlig heller ikke så meget batteri på kameraet her, så jeg skal hjem og få nye batterier og lige få ladt op og sådan noget. Så ja, det er det, vi er på vej til nu. Løgn, man. Jeg kunne så godt æde, så var lige nu. Og McDonald's har også åbent sikkert. Jeg tror også, den anden 7-Eleven nede under er åben, heldigvis. Og kæft, hvor jeg er sulten, men jeg har ikke fået noget aftensmad. Fordi jeg bare faldt i søvn. Så dumt der. Hjem, og så har jeg sgu fået en pakke, mand. Jeg mangler to ting, eller jeg venter på to ting, så lad os lige se, hvad det her er. Jeg har sgu lige med stativ slået til den, så det bliver lige sådan her. Spændende. Okay, jeg kan ikke rigtig vise jer det her, men nu prøver jeg at forklare det. Normalt så går jeg altid med det her kamera i hånden, og det var jeg sådan lidt træt af, at jeg altid skulle have det i hånden. Du ved, enten havde jeg det på det der, den der tripod der, som er fint nok, men jeg har altid kun den ene hånd fri. Så det jeg har prøvet at købe nu, som jeg vil prøve at teste af, det er sådan en her, som jeg kan have i mit bælte eller min buks, sådan den sidder, og så glider det her til kameraet under, så kan jeg lige klipse den på og klipse den af, så det kommer til at se rigtig spidse ud. Jeg kommer til at se rigtig, rigtig fyre ud. Jeg vil prøve at teste af, den har været sådan alligevel lidt pricey. Man kan få dem i mange forskellige, nogle plastikudgaver, men den er ren metal, kan jeg mærke. Så det er alligevel noget robust shit. Og det var også det, jeg ville have, for jeg vil ikke ende med, at min kamera det falder ned på grund af, at noget plastik går i stykker eller sådan noget. Jeg vil lige prøve at sætte det på, og så kan jeg prøve at se, om jeg kan vise jer det på en eller anden måde. Altså, det kommer til at ligne sådan noget, at jeg går, altså, det bliver rigtig, rigtig kale, det her. Men jeg vender tilbage lige om lidt. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvor det er på vej hen, det her. Altså, hvad det er, det kan. Jeg kan allerede mærke nu, at det er så meget. Altså, det er bare lige, så klik sådan på her, og så klik sådan af. Det eneste, jeg dog skal vende mig til, med mindre, fordi Det jeg gerne vil, det er det rig, jeg normalt har rundt om kameraet, og den tripod, jeg normalt har på, vil jeg gerne prøve at eliminere.
Tripoden bliver nok det sværeste at undvære, fordi at det er så rart at kunne holde. Nu lige nu holder jeg på kameraet. Jeg kan bare se, når jeg for eksempel går og vlogger sådan her, så bliver det lidt rystet, og så er der bare meget rart, man kan stille den på. Så altså, det er et svært valg. Nu prøver jeg at vlogge nogle par dage sådan her kun, hvor jeg ikke har tripod eller noget på. Og så hvis jeg kan mærke, at det bliver for mærkeligt, så må jeg på en eller anden måde få tripoden på igen. Fordi at jeg kan godt have det her, som jeg har nu. Det vil jeg rigtig gerne have. Det kan jeg godt have. Hvor jeg så sætter den her ting ned på. Den sætter på siden af kameraet eller sådan noget. Men, nu prøver jeg lige at køre sådan her. Det er i hvert fald et fucking lækkert køb, det her. Den var dog lidt dyr lige den her version her. Det her mærke her. Men så holder det forhåbentlig også til noget. Men ja, jeg ved godt, at i dag har været en meget kort vlog. Og det her, det sidste her, det var lidt nørdet på en eller anden måde. Jeg ved ikke engang, om I fattede, hvad det var. Jeg kommer til at ligne sådan lidt Lucky Luke-agtig. Men jeg håber, I er nødt til at se med. Altså, jeg faldt fucking i søvn klokken 14, og så sov jeg til klokken 9. Så det er sådan, det er så dumt. Jeg har bare sovet hele dagen væk. Men jeg håber, I stadig er nødt til at se med, og så ses vi i morgen. Der skal jeg til Odense, og vi skal alt muligt spændende i weekenden. Men yes, vi ses i går. Tak fordi I så med. Hey, hey.